Kender du Margrethe Hansen, eller nogle af hendes jævnaldrende fra Vestbyen? Margrethe opholder sig stort set kun i hjemmet, da hun ikke bryder sig om at gå ud efter mørkets frembrud. Hendes tid går alene i selskab med strikketøj eller en god bog. Men vil din mad ikke smage bedre i selskab med andre? Vil det ikke være sjovere at spille kort, end at lægge en simpel kabale? Og vil det ikke være rart at kunne få inspiration og hjælp til at strikke din næste sweater? Café Vest kan give dig dette og meget mere. Vi tilbyder de sociale arrangementer, som du mangler i din hverdag. Hos os er der fællesspisning med andre beboere i Vestbyen, strikke, læseklub og spilleaftener. Alt dette foregår i vores hyggelige og indbydende café i Vestbyen. Caféen er indrettet med god belysning, den er handicapvenligt, med hjemlig hygge i højsædet. Der er festlokaler til leje, stort brugervenligt køkken, en dagligstue til hygge, en legeplads, bålplads og mange flere faciliteter.